Jeg mødte ham, der har skrevet næste sang, er ikke mig selv. Det er det eneste cover, jeg spiller i aften. Og han ejer en bar i Odense, hvor jeg kom ind, efter jeg har spillet koncert på Posten. Hvis der er nogen, der kender Posten. Og det var med Uli nummer. Og så står Kim Larsen i egen høj person over på sin egen bar, ligesom. Og jeg har fået nogle øl, så jeg går over til ham og fortæller ham, at jeg har spillet på Posten. Jeg ved ikke, hvorfor jeg går over og fortæller ham, at jeg har spillet på Posten. Men han var skide sød. Der var ikke noget der, men han var også lidt kort for hovedet. Det var ikke lige det, han havde brug for. Han stod bare... Ja, okay. Det var godt fremmede 200 mennesker eller sådan noget. Men jeg har lavet et cover af hans Hvis din far giver dig lov. Så hvis vi synger med på den. Vi kan prøve at lave sådan noget sådan stille syng med. Det er der ikke så mange, der gør. Hun bare lige sidder og nynner lidt. Og I må gerne hjælpe mig med at fløjte også. Ligger den godt til jer? Hvis den er... Jeg skal rykke lidt op. Hvis din far... Er du okay? Hvis din far han giver dig lov, tager du så med mig i skoven. Og din mor hun siger ja ja, så bliver der fuglesang for oven. Smut du bare ind og spørg, de vil ikke sige nej nej, for de stoler på dig. Men de kender sgu da ikke mig, for det er mig, der har drømmene med til dig. Og så kører vi afsted ud af byen langs med vandet. Og fra farmor har du ja. Så vi kysser lidt blandt andet. Kys mig bare en gang til. Du kan ikke sige nej, nej, for de stoler på dig. Men de kender sgu da ikke dig, for det er mig, der har drømmene med til dig. Det er mig, der har drømmene med til dig. Tager du så med mig i skoven, når din mor hun siger hvor hvor, så bliver der fuglesang for oven. Smut du bare ind og spørg, de vil ikke sige nej nej, for de stoler på dig. Men de kender sgu da ikke mig, det er mig, der har drømmene med til dig. Ja, det er mig, der har drømmene med til dig. Ja, det er. Har der nogensinde været fælles fløjt på gæstgiveren? Det er første gang.